Nej, det er løgn. Ja. Georg. Dags, Georg. Dags, det er længe siden, hva'? Ja, så tiden dog iler. Ah, ved du hvad? Du, vil du ikke med hende af en bajer? Nej tak, ærligt talt. Ikke i dag. Hvorfor ikke? Hvad venter du på? Jeg venter på min kone. Din kone? Ja. Ej, det var sgu da hyggeligt, hva'? Synes du det? Ja. Det er da hyggeligt, at sådan et akværdigt ægtepar sætter en anden stævne her midt på dagen. Nå, det må jeg nok sige. Sig mig, skal I biografen? Nej, det skal vi faktisk ikke. Nå? Vi skal til sagfører. Sagfører? Ja. Hvorfor det? Fordi vi skal skilles. Skilles? Skilles, ja. Du og Emma? Jeg og Emma, ja. Ej, hvad er nu mærke? Hvorfor nu det? Ja, først og fremmest, fordi vi er gift. Ja, ja. Men Elsa, det er slet ikke mig. Det er slet ikke mig, der vil. Det er Emma. Emma vil skilles. Altså, tænk, hun påstår, at jeg har bedraget hende, og det har stået på gennem flere år. Du? Jeg, ja. Bedraget Emma? Ja. Med hvem? Ja, det kunne jeg også godt lide at vide. Gå ved, hvem fanden der har sladret. Nå, der har altså været andre, hva'? Ja, sådan en lille en i ny og næ har der. Nå, ja, jo, men kun ved festlige lejligheder. Nå, ja. Nå så ja. Ja, det kan jeg godt se, Georg. Det er trist, hva'? Trist? Ja. Nej, det kan du fanden tro, det ikke var. Nej, jeg mener, det er trist, at I nu skal op til sagfører og alt det der. Nå, ja. Georg, vil du, altså, kan det virkelig ikke undgås, hva'? Altså, Carl Emanuel, jeg har virkelig tænkt på alt. Jeg kan ikke se, hvordan det skal undgås. Det kan jeg ikke. Sig mig engang, Georg. Ja. Har du indrømmet alt over for hende? Alt? Ja. Nej, det vil da Gud i himlen, jeg ikke har. Georg, det er jo det, hele fejlen ligger. Er det det? Ja. Ved du hvad, når nogen kommer, så tager du hendes hånd. Ja. Ja. Og så indrømmer du alt over for hende. Alt, hvad du har bedrevet. Fra A til Z. Ja, ja. Ikke spring noget om. Og så husker du lige at tilføje, at du fortryder bitterligt, og at det aldrig nogensinde vil gentage sig. Ved du hvad så? Nej. Så tilgiver hun dig. Tror du det? Tror? Ja. Ved det. Kvinder elsker at tilgive. Du, hvis jeg for eksempel har været... Åh, der kommer hun. Gør nu, som jeg siger, Georg. Fald hende om halsen. Ja. Tilstå det hele, og jeg smutter lige ind på posthuset med det her så længe. Ja, ja. Hej, Georg. Hej. Carl Emanuel. Hej. Hej. Jeg er lidt sent på den. Hvad er klokken? Ja, den er sandelig blevet over to. Glimrende. Ja. Kom så, sagføren venter. Nej, Emma, vent lige. Nej, kom jo, nu. Jo, Emma, hør nu her. Jeg skal have din hånd. Jeg er nødt til at tilstå alt. Jeg får ikke ro i sjælen, før jeg har fortalt dig alt. Altså, fortalt hvad? Jeg fortalte alt, lille Emma. Ikke? Altså alt om kvinderne. Aha, du indrømmer altså. Ja, det gør jeg. Ja, jeg tilstår alt. Jeg ved, jeg har været en idiot, en tåbe, en nar. Jeg har været fuldstændig til grin. Hvad er de små ligegyldige noksagter imod dig? Det er jo ingenting. Det... Mener du virkelig det, Gerd? Ja, Kastrup. Kastrup? Nej, Amager, mener jeg. All right. Fortæl, hvem der har været, så skal jeg se, om jeg for denne ene gang skyld kan glemme at tilgive. Ja. Er du kan hvad? Tilgive og glemme. Nå, sådan nå. Ja. Du vil have dem alle sammen? Ja, tak. Ja. Nej, dem kan jeg sgu ikke huske uden af. Lad mig lige se. Jo, nu skal jeg høre. Nu kommer det. Først var der den lille veldrejede skønhedsåbenbange. Jeg traf hende sådan i ballongyngen i Tivoli. Det var, hun var nu en fiks, lille rødhåret ting. Det var hun. Det var sandelig guf. Ja, det var herligt. Det varede... Varede hvad? Ja, det varede fra den 16. 6. til hendes mand kom hjem fra Mexico den 1. 7. Så var det bal forbi. Det var... Ole, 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 og hvad så? Ja, ole, ole. Ja, så er der Bettina Thomsen. Hun boede i Lemvig. Ja, hun boede i Lemvig, ja. Hun var sådan høj, mørk og venskabelig anlagt med spejle i loftet. Spejle i loftet? Spejle i loftet, ja. Sig mig, er det ikke temmelig upraktisk, hva'? Nej, kan du ikke se, når man ligger der? Ja, nu skal jeg lige tænke på, altså, der var jo alt det der med toget frem og tilbage, og futte, og ja, det var penge ud af lommen hver dag, ja. Ja, det var 6 dage, så var jeg blank i dag. Ude med hende, ja. Og så var der, nej, så var frøken Pedersen fra kontoret. Nej, også og frøken Pedersen, nej, det kan du altså. Jamen, lille skat, herregud, lille Emma, det var jo kun en lille biting, det var en bagatell. Herregud, de to rockholde ude i blokhuset. Fy for satan, hvor var der koldt. Hvad siger du? Ja, jeg...
Ja, jeg havde nu også for lidt tøj på. Hvad? Ja, med. Jeg havde for lidt tøj med. Alt for lidt tøj med. Du ved, jeg havde kun den lille grå, som jeg har arvet fra oldemor. Det var jo ikke noget. Jeg fik gåsehud over hele kroppen. Det var ud med hende. Og så var der Gerda. Gerda? Hvad for en Gerda? Ja, det må du sgu nok spørge om. Hvem fanden er Gerda? Nå, jo, det var jo hende, den lille butte med smilehullerne og drønende fraskilt. Det var virkelig en stor... Stor hvad for noget? Misforståelse. Det var en meget stor misforståelse. Det er jeg virkelig ked af, Emma. Det skal aldrig gentage sig, lille Gerda. Hvad? Emma, det må du... Det, undskyld. Ja, og så var der lille Ketty fra Vestergade. Ja, lille Ketty fra Vestergade, det var jo bare sådan en lille troldtøs. Ja, men hun havde nu sin helt egen... Egen hvad for noget? Indgang. Tænk, hun havde egen indgang. Altså, hvad skal man med egen indgang? Det kan du godt se. Det er tåbeligt, ikke, lille Emma? Det er fuldstændig hende værd. Ja, ud med hende. Og så er der til slut Carina Tøsen, som vi gjorde det forbi med i forgårs. That's all. Og hvad så? Ja, that's all. Ja, det betyder, det er ål. Det er alt. Sig mig, er du helt sikker på, at du har husket dem alle sammen? Ja, det er jeg. Jeg mener, du har ikke sprunget nogen over? Nej, hvorfor skulle du springe dem over, Emma? Hvad med den blonde over fra blomsterforretningen, hva'? Blonde? Ja. I blomsterforretningen? Ja. Jeg aner virkelig ikke, hvad du taler om, lille skat. Hvad med fotomodellen, der flyttede ind lige over for os, hva'? Hvad med hende? Fotomodellen? Ja, fotomodellen. Lige over for os? Ja. Jeg har aldrig set hende for mine øjne. Mm-hmm. Hvad så med den lille nye stupi ude hos direktør Lunds, hva'? Hvad med hende? Direktør? Lunds, ja. Har de fået en ny stup? Ja, det har de. Har det virkelig? Mm. Ja, så. Jeg siger dig, jeg har ikke set Lunds i flere måneder. Har du ikke? Nej. Og ved du hvad så? Nej. Så tilgiver jeg dig. Gør du det? Ja. Og nu går jeg op til sagføreren og aflyser det hele. Ja. Farvel så længe, lille Johnny Boy. Farvel. Åh, Gud, hvor er jeg altså glad. Ja, det er jeg også. Nå, Georg. Hvordan gik det så? Har hun tilgivet dig? Ja, du har fuldstændig ret. Hvad sagde jeg? Jeg fortalte alt, og hun tilgav mig. Flot, ja. Flot. Ikke nok med, at hun tilgav mig. Ja. Men hun gav mig også tre skide gode fiduser.